Jeg står foran Herning HF og VUC. Mit navn er Obaidullah Sharif. Herning HF og VUC har haft unge elever i Prag, hvor der har været problemer med druk og vold. Nu vil vi se sagen nærmere. Vi træder nu ind til Herning HF og VUC. Her har jeg aftalt at snakke med 4 personer om deres forbrug af alkohol og diverse stoffer. Mit første interview det går sammen med Michael. Og Michael, jeg vil spørge dig, hvordan gik din tur til Prag? Jamen jeg vil sige, at det har været en uge, der bare har sejlet rundt. Vi har været stive hele tiden. Flasker, ja tak, flasker. Det har sejlet rundt fuldstændig. Ja. Druk, ord, i massevis. Som jeg snakker med dig om, Michael, så alkohol det fører til vold. De går hånd i hånd sammen. Og du har selv været udsat for et slagsmål, hvor du kom op og slås med en anden. Hvordan gik det til? Det gik sådan til, at jeg fik lidt for meget indenbords. Og saften tog over. Da jeg voldte, så kakkede jeg ham bare ned. Og hvilke konsekvenser får det for dig som en dansk turist i Prag? Først og fremmest skulle jeg betale en rigtig høj bøde. Og derefter skulle jeg overnatte i Brummen en nat. Og næste dag kraftig hovedpine, så det er nok ikke så smart igen set i bakspejlet. Vil det få dig til at tænke dig om en ekstra gang, næste gang du drikker? Det vil det helt sikkert. Jeg vil lære at drikke med måde og sådan noget fremover. Det andet, det holder ikke. Jeg vil nu snakke med skolens ledelse og finde ud af deres kendskab til problemerne. Kan du se, hvad der foregår der? Kom med. Kan jeg få lov at snakke med jer 2 minutter? Ja, selvfølgelig. Ja. Nu kan jeg se i gang med at lave en joint, som jeg kalder det. Vi er ved at filme en dokumentar om alkoholproblemer på skolen. Og det kommer som en overraskelse, at de også tager andet end alkohol. Er det normalt? Vi ryger bare for at få det sjovt. Hvor tit? Jeg ved ikke, et par om dagen eller sådan noget. Ja. Er det noget, skolen har kendskab til? Det tror jeg sgu ikke. Nu sidder jo rimelig... nu sidder jeg jo rimelig fremme, så alle kan se det. Det er ikke noget, der kommer... Ja. Det er ikke noget, der får konsekvenser for jer. Nej, det er ikke gjort indtil videre, så vi fortsætter bare. Ja. Jeg vil nu snakke med skolens ledelse. Hej alle sammen. Hej. Joachim, som skolens rektor, der er det jo dit ansvar, at eleverne de overholder alkoholreglerne på skolens grund, og diverse regler omkring hashforbrug på skolen. Ja, jamen det er jeg godt klar over, der har vi et ansvar. Ja. Og jeg ved ikke, om du hensyder til den Prag-tur, de lige har været på nu, men altså der vil jeg sige, det har vi i hvert fald ikke noget at gøre med. Det er de unge selv, der har været afsted der. Og det kan jeg altså ikke rigtig genkende, at der skulle ske sådan nogle ting her på skolen. Men når det er unge fra din skole, fra skolen her, der tager afsted og laver sådan noget, giver det ikke dårlig feedback til skolen igen? Eller er det ikke noget, I ser slemt på? Jo, det er da altså rigtig træls for skolen, at vi skal altså ryge, hvis det er. Men altså omvendt, det er forældrene, der har ansvaret for... Jamen, hvilke konsekvenser får det for eleverne fra jeres side? Jamen, vi kan jo ikke rigtig give dem skæld ud for de... Altså, så længe de opfører sig ordentligt, når de er på skolen. Når tingene foregår på skolen, vil jeg jo vende det blinde øje til. På skolen? Som for eksempel vold, hashmisbrug på selve skolen. Jeg har aldrig oplevet sådan nogle ting her på skolen. Jeg kan ikke helt se... Nu kan jeg sige, at jeg har været her for op til i løbet af en halv time til en time. Der har jeg oplevet voldsepisode, og jeg har set 2 af dine elever sidde og ryge hash. Eller forberede deres joint, hvis man kan sige det på den måde. Ja, det kan jeg ikke rigtig se, hvor du skulle have det derfra. Det har jeg aldrig oplevet, og det har jeg aldrig hørt, der skulle være problemer med her på skolen, så det tror jeg bare. Jeg er sikker på, at det ikke er din fantasi, der lever lidt af med mig. Jeg har det på TV. Ja, det må altså være en fejl. Det er fandme ikke fast.
Ja. Michael, som formand for skolebestyrelsen, så er det jo din pligt at sørge for, at skolen fungerer ordentligt. Synes du, at det krav, de bliver opfyldt på skolen? Jamen, altså, jeg kan heller ikke genkende til de ting, du siger der. Jeg tror måske, det er en bitte røver. Så du mener, at eleverne på skolen hverken indtager alkohol eller hash? Det er ikke noget, jeg har lagt mærke til. Det er ikke noget, jeg har lagt mærke til. Når I nu sidder inde på kontoret, så det, der sker på skolen, det er jo ikke noget, I opdager. Det er jo ikke noget, I bemærker. Altså, tror du ikke, vi har styr på, hvad der sker på skolen, eller hvad? Jamen, hvis I har Hvad er styr det, på du sidder og beskylder så? Jeg beskylder ikke. Det er grovere Du har været her en halv time, du kan ikke sige noget om, hvordan det foregår her på skolen. Jeg har på video, hvad der foregår på skolen. Ja, det er enhver kan sgu da klippe sådan noget lort sammen. Jeg tror, at jeres elever sidder og laver joint. Ja, er det noget, jeg kan klippe sammen? Hvor meget har du betalt dem for at gøre det? Det der, det er en streng beskyldning. Ja, beskylder vi dig? Det er dig, der kommer og beskylder os for, at vi ikke kan styre den her skole. Ja, jeg vil også prøve at komme videre med det her. Jamen, hey, jeg synes bare, du skal skride. Forlad den her skole. Fordi du har været her en halv time, og så kommer du med sådan noget jaks, der beskylder os for. I vil ikke have med... Nej, vi har givet jer lov til at filme her. Lad mig... Og så kommer du og beskylder os sådan noget efter en halv time. Jeg har tydeligvis ikke undersøgt, hvad der sker ordentligt i den her skole. Så optagelsen slutter her. Ja, tak. Så forlad rummet. Vi skal forlade skolen, og det er omgående. Jeg kan så tydeligt se, at skolens styrelse og rektoren ikke har styr på skolen. Jeg kan desværre ikke gøre mere for sagen, da jeg blev sendt væk herfra. Men den tager vi som politianmeldelse, der bliver sat imod mig, og derefter der ser vi, hvad der så foregår. Tak for denne gang.